I fredagens 6. løb på Billund Trav skal vi holde øje med hesten Pinko Svang. Vi har den cirka en bagerst i feltet for sin nye træner Mark Bæk Nielsen. Den sad længe lukket inde, han godt med bag gode heste, men havde bestemt ikke heldet i denne start. Som vi kan fornemme det, så lykkedes det mod afslutningen Mark Beck Nielsen at finde angrebsplads til Pinko Svang, og så ser vi en forrygende afslutning længst ude til venstre i billedet, kommer hesten susende i topfart Foran er det slide så easy, der vinder for Flem Jensen, men måden som Pinkusvang afsluttede på, var ganske enkelt formidabel. Med løbet i kroppen, et godt startspor og en passende opgave, forventer vi, at fredagens sjette løb bliver vundet af nummer to Pinkusvang og Mark Bæk Nielsen.